Vi har 45 minutter. Og er I klar? velkommen til Minecraft. Vi har startet. Okay, vi laver bygning challenge med sommerhus. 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 Hvordan fuck ser et sommerhus ud? Det ser sejt ud. Jeg har lige set et sommerhus. Shit, det var de forkerte trapper. Hvor fuck er de trapper henne, som jeg gerne vil have? Jeg kan ikke finde trapperne. Jamen, det er ikke vores problem, Mikkel. Shit, man, der er ikke trapper. Bum, bum. Bum. Minecraft. Awesome spil. Ved I, hvad jeg hader mest i Minecraft? What? Alting er firkantet. Nej, bare at bygge ting. Det tager alt for lang tid. Det er du faktisk ret i. Vi har 45 minutter til at lave det her lort. Til at lave det fedeste sommerhus i verden. Jeg ved ikke, hvordan fuck ser et sommerhus ud. Jeg bygger det bare, som jeg plejer. Jeg vandt sidste gang inde på en server. Så jeg ved ikke, om det her det går. Det går ikke. Du er imod en pro master. Ja, det er mig. Ja, dum. Kom din mor. Gud. Hvor højt skal mit sommerhus være? Jeg tænker sådan 5 etager sommerhus. Jeg tænker kun 2. For helvede. Vi skal også lave vores sommerhus hyggelige, sådan jeg ved det. Ja, der skal også indretning, ellers så er man disket. Fuck, du stjæler min idé, Nikolaj, dit fede syre. Hvad for noget? Vi har alle sammen den samme idé lige nu. Prøv lige at kigge på mit hus. Nikolaj, du kigger sgu da efter, du gør. Nej, jeg... Vel, sgu da hej. Hvilket du sgu da så, mand. Prøv lige, det der, det er sgu da min idé, jo ballon, mand. Men hvad for en? Er du fucking dum, eller hvad? Det lyder som om du sagde ballon. Ja, det synes jeg også. De er ballonmænd. Ballonmand. Du sagde, du stjal min idé, din fucking ballonmand. Alright, så skal jeg gøre det her, fordi det er noget lort. Jeg laver mit sommerhus på en mærkelig måde, okay? Det gør du bare. Du har... Bum, bum. Og der er no copyright. Hvad? Nu, Hvad mener du med, at jeg er copyrightet noget? Whiter? Du whiter sgu ikke noget. Du er copywriter. Ja, jeg sagde bare... Bum, bum. Copyright. Hvem har lavet det? Der er jeg. Nå, Jeg det troede jeg havde. Jeg faldt lige på Lige det. nu har jeg en rigtig god sang på hjernen. Jeg totalt gerne vil copyright, men jeg må ikke. Copyright. Jeg ved fandme ikke, hvordan det her lort, det kommer til at se ud, mand. Og det ved jeg heller ikke, hvordan det her gør. Nikolaj, laver du penis, eller hvad? Penis? Nej. Det ligner sgu da en penis. Hvad ligner en penis? Det der er på siden af dit hus. Jeg har ikke bygget noget på siden af mit hus. Nej, det der du har lavet på siden af dit hus, det ligner din penis. Og jeg har lavet noget på siden af mit hus. Hvem kigger du over til lige nu? Hvad? Var jeg nede i min... Mikkel, hvem kigger du overhovedet over til lige der, hvor du sagde, at han har lavet en penis? Nikolaj, Hvad har han som væg? han har en væg. Altså, Jeg har ikke nogen væg. basic væg. Jeg er ikke engang i gang med at lave væggen endnu. Er det herovre Nikolajs? Oh shit. Så er det Anders' der lige. Du kan lige min penis, din røvhul. Dit røvhul. Min røvhul. Ja, din røvhul. Det er copyright. Hvad det er? Nej. Jo, det er et ord, der er opfundet. Ja. Ja, okay, det er også et copyright så. Ja. Det er det Du jo. må ikke sige en skid. Nej. Bum, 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 bum. Dun, dun.
dun, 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 dun. Nej. Holy shit. Copyright, motherfucker. Der er ikke en skide copyright, motherfucker. Bum, Det har bum. du sagt. Mm. Jeg har da ikke sagt, der var copyright. Okay, vi har mit basic setup lige her. Basics. Vi har set-off of bossness, som Mikkel synes, der ligner en pik. Set-off of bossness kommer nu i biografen 2014. Ligner en pik. Hey, Du gættet. ligner en. Hallo, prøv lige alle sammen. Gættet i den. Jeg sagde 2014. Aha. Det betyder, at jeg aldrig laver den. Det var Nicholas. Det var sådan Anders' Og det var min tristhed, for jeg havde ellers glædet mig. Class planes. Vi skal lidt stylish op i den her bitch ass. Så vi tager nogle blå glas. Og subscriberne, de bestemmer. Blå glas. Vi har ingen subscribers. Vi har ikke nogen subscribers. Okay, så det var... Så har vi en... Hvem med bossen? Det ved jeg da ikke. Okay, vi må ikke dumpe vores eget hus, men vi har 2 stemmer. Vi har én En stemme. på hvert hus. Ja. Looks pretty good after now, man. My hus. My hus. Yo, come and check out my hus. Kom tjek out my hus. Skal dark door. Dark door. Night Owl, Dr. Raccoon and fuck sheep. Så jeg laver mit hus efter night hour. Night Owl, så laver Anders bare sådan Night Owl på væggen. Det gør jeg faktisk. Do you do that? Det er det. Do that. Do that. Hvordan looks 1, 2, 3, 4. Ja, det ser jo prof ud, man. Hold da kæft. Det ligner jo et hus. Jeg troede, det skulle sige, det ligner jo lort. Det ligner et hus. Nej, jeg skal... Det ligner faktisk et hus. Fuck, hvor Kæft, det ser godt godt du ud. du har lavet et hus, der ligner et hus. Holy fucking shit. Ja. Det er faktisk ret utroligt, at Mikkel kan præstere så godt. Fanden er præstere. Præstere. Nej, du sagde ikke præstere, du sagde præstere. Siger vi det? Kappa. Papa Louis. Papagøjser. Bum. Husk at sige, når de 45 minutter er gået, Mikkel. Jamen, der er sådan en lyd på, så... Okay, godt. Det mest noget, det er, at jeg også skal indrette det her. Indret det slort. Jeg har gået efter basic sommerhus. For basic sommerhus... Jeg er gået efter et kæmpe sommerhus. Holy shit, Nikolaj, du tror, skal aldrig blive færdig. Jo, jeg kan bygge hus rigtig hurtigt. Ej, Især med hack. Haha. du lyver. Okay, lidt. Jeg tror aldrig, han er blevet færdig. Jeg har, Last place. du må ikke bruge hack. Så bliver du diskvalificeret. Jamen, det er min mus. Det er min mus. Er din mus hack, eller hvad? så må du ikke bruge din mus. Du må ikke bruge din mus, du skal bruge keypad. Holy shit. Det er sgu the hardest challenge ever. Du må ikke bruge keypad. Byg et sommerhus på 40 etager med indretning, og du skal bruge keypad. Du må kun bruge keypad. Og det skal være I mega er bare flot. så leder for mig. Det skal være, det skal Hvis du være skal den flotteste indretning. Hvis du skal skrive ned på et skilt, så skal det også være med keypad. Ja, Det er ikke sandt. du må ikke bruge mus. Du må Overhovedet. heller ikke bruge tastatur. Det kan man ikke. Jo, Det kan man. Det kan sgu da. hvis du er god. Ligesom Men jeg. man skal bruge tankens kraft. Hvilket du ikke har. Du har jo ikke nogen hjerne. Ej, hvor er det bare sjovt, hva'? Nej. Var det meget sjovt, nej? Du sagde lige over sjov, så tak. Nå, ja, du tager jo imod alle komplimenter. Komplimenter, komplimenter. Komplimenter. So fucking do in Sweden, motherfucker. That's how you do in England. England.
England, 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 England. And this is how you build sommerhus. And this is how you build sommerhus. Og jeg sagde ikke engang build, jeg sagde build. This is how you build sommerhus in Sweden, motherfucker. This is how we bounce in Denmark. Er der nogen, der har træk som mig? Det er jeg faktisk Just ikke. annoy the bitches. And the snitches. Nå, det kunne. Det vil vi godt. Det ved vi godt. Nikolaj var right. Det vil vi godt. Det vil vi godt, ja. Efter jeg har lavet mine 2 mure, så bliver det bare indretning for stylish. Jeg ved fandme ikke, hvordan jeg skal indrette mit hus. Det er noget lort. Rolling up the one, you ain't hiding anymore. You bought the breeze by a bullpup building of the street. Now you in the world of wolves, and we welcome all you sheeps. Sheeps? Så er det sheeps? Ja, jeg sagde sheeps, og ved du hvorfor? Fordi mit hus er lavet af uld. Den var faktisk meget, meget sjov. Hihihi. Jo, hihi. Jo, hihi. Mikkel han bare hiu hihi. Jo, hihi, huhu. Jo, hihi, motherfucker. Nej, what the fuck? What the fuck? What the bullshit? That's the boom boom right there. You know what I'm saying? Nej. No, I didn't know what you were saying. You ain't one, not the one. You ain't hiding anymore. You got the pin pop, pull dry beetle off the street. To where the wolves and we welcome all you shit. Jeg kan lige se, kommer Anders bare sådan. Boom boom, boom boom, boom boom. You hear my music. Nej. Controlling and dagging this me wild. Skal jeg hate? Okay, jeg hater. Hating. Så jeg prøv lige at komme og se mit hus. My Starlish TV, motherfucker. Nej, I skal ikke se mit hus. If you come and see my TV, it's pretty good. I don't think you guys can beat up with this motherfucker TV. It's a fucking big. Du kæmper med 2 pros af Minecraft, dude. Tror du ikke, vi kan lave bedre end de lort? Så går det da lige. Det var mit onde grin. Kæft, det er fandme godt lavet tv, det der, mand. Lækker. Og så er det mig, der spørger, hvad var det? Lækker. Sådan. When the fuck was that? Du siger det ikke ordentligt, Nikolaj. Og jeg er faktisk fucking ligeglad. Hvorfor sagde du det så? Fordi jeg kan. Det var ikke engang Og god. jeg kan faktisk ikke. Så. What the fuck was that? I break my So the- house. I break. Hvad? I break my house into pieces, motherfucker. Hvad ville jeg gøre, hvis jeg lige gik over og sprang Mikkels ud i luften? Så vil Man jeg kan ikke springe til en scene på den her server. På den. Jort. Gå nu væk! Mousepad. Det er min lille gå nu key. væk. Det er min lille keypad, ikke? Og den sidder så tæt på min... på der, hvor... På min space, hvor jeg holder min space. Så hvis jeg begynder... Hvor du holder din space. Ja, hvis jeg begynder at trykke, ikke? Hvis jeg begynder at trykke helt normalt, så vil, og så min hud, den bare rører den der. Så trykker den bare videre, så jeg hakker lige halvdelen af mit hus i stykker. Godt lavet. Det ved jeg. Jeg ved, jeg er god. Jeg ved, jeg er god. Og jeg ved, jeg er pro. Jeg er ikke engang færdig med fucking det yderste af huset endnu. Jeg er i gang med gulvet. Det yderste. Så det yderste, hvis du kan høre. Jeg kan faktisk ikke høre. Fordi jeg Nikolaj kommer dø. Yeah, jeg kan gøre folk døve. Tror du, du røg mig lige ind i øret? Røg han der? Ja. Au. Røg der lige ind i øret, du. Det må faktisk gøre pænt, Nes. Ja, det gjorde det sgu også. Så er vi basic køkken. Mikkel han er bare den, der har lavet det mest basic hus, han er allerede i gang inde i. Basic.
Jeg er kun i gang med at lave gulvet. Det skulle også bruge af Nikolajs. Det ligner et eller andet fra det 19. århundrede. Det ligner sgu et eller andet middelalderhus, mand. Mit det er faktisk ikke så basic. Det er faktisk så pænt på. Er det på popo? Ja, det er på. Skider du i det, eller hvad? Ja. Mit det er popo. Det er rent popo. Rolling up the wire, you ain't hiding anymore. You got the pain as bull star better off the street. Street. Det var måske copyrighted. Whited. Jeg er ligeglad, fordi vi er lige meget med én copyright strike. Vi skal bare ikke have flere. Nej, fordi at det var ikke copyrighted, fordi det var ikke den samme tekst. Nej. Så hvis jeg synger... hun hedder Polka. Det er jo ikke copyright. Nej, fordi det er ikke Olga. Fuck, der er ikke noget copyrighted. Nej, jeg siger bare, hun er Olga. Polka. Og Polka. Shala bolla, shala... Shalabaha, motherfucker. Shala bolla. Jeg ved ikke engang, hvor lang tid der er tilbage, mand. Hvor lang tid tilbage? Prøv at tjekke. Du skal lige bygge sådan en her. Hvis det kun er sådan 20 minutter tilbage, så er jeg i serious trouble. Så er vi to, Anders. Jeg skal også have lavet anden etage. Trouble. Jeg ved ikke, hvorfor det her, jeg lavede det her, men inden midt i huset, der er der bare sådan, mit gulv det er sten. Lige pludselig så bliver det bare trægulv. Lige meget. Fuck, har du lavet? Det er stylish, okay? Men kæft, det så ulige ud, mand. Ulige. Ja, det er lige det så. Har vi matematik nu, Mikkel? Ja. Men Mikkel, vi har faktisk ikke matematik lige nu. Matematik. Matematik. Det er det nye ord. Okay, alle sammen. Hvis der overhovedet er nogen, der ser I går. I går hen til jeres matematiklærer. Og så siger I. Og siger, vi har Mads? Jo, du er fuld af sæk, din fede ko. Med briller. Og så siger... Nej, det skal Så ikke siger Don't try læreren, it. Don't try it home. Ja, så siger læreren nok sådan her. Du er en abe. og så skal alle dine venner begynde at grine, så hun er handicappet. Hey. Ligesom Mikkel. Nej, okay. Jeg griner da ikke handicappet. Kun lidt. Nej, kun lidt. Jeg prøver at spawne kyllinger, men de gider ikke spawne. Det er fordi, man ikke kan, tror jeg. Mit hus ser stylish ud. Det er noget fra 1900. Det er Ja, faktisk... du skulle nødt snakke om dit egen, Mara. Puh. Det kan være dit, der ligner sgu da et eller andet. Og så har du... Du er ikke engang begyndt at... Okay, jeg prøver at se... Okay, der er næsten halvdelen af tiden gået. Shit. Nikolaj, han er ikke engang færdig med sit hus endnu. Nej, Nikolaj. Jeg er færdig. Nej. Nu. Jeg er færdig, så... Er du? Nej, jeg er ikke færdig endnu. Okay, godt. Jeg tænkte også lige, så har du virkelig lavet et basic ansigt. Ansigt? Har du lavet Så har du basic virkelig lavet et basic ansigt. Altså, hvis dit hus er færdigt nu, så har du lavet et ansigt. Så er der ansigt. Du har lavet et basic ansigt, hvis dit hus er færdigt nu. Okay? Hun hedder Polka, og hun er ikke lige sagen. Nej, hun La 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 la. Pa la la la. Palalala. Jo, hør min nye Det er ikke sang. copyright. Den hedder Palalala. Pa la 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 la. You don't want to mess with that motherfucker. Gotta have. Nå. Nu er jeg ved at indrette mit hus. Jeg tror... Jeg laver ikke mit hus laver kun mit hus en etage. Det har jeg sgu også gjort mit hus. Det er alt for meget med 2 etagers. Selvom det ser bedst ud. Mit det er 2 etagers. Mit det er så også gigantisk stort. Det er mit også. Hold kæft, det er noget grimt tag, hvis jeg vælger det her. Hvad vil du vælge? Rødt uld. Så er det bare totalt basic. Det synes har jeg. Det ikke være basic. Det er kun noget- nu. Det være diamond og guld. Jeg har noget fucking awesome tag. De taler ligner B. Nej, det var også. Det Nikolajs taler ligner B. tror jeg Dit på. er ligner B. Nikolaj, det der ligner sgu da et eller andet en araber har bygget. Jeg er også en araber, ikke?
Jeg var også jeg er også Emma Rapper. Hvad er det for? Nikolaj sagde ikke. Ikke. Jeg er den araber, ikke. Han sagde ikke engang araber, han sagde, om jeg hammer her. Jeg rammer. Jeg rammer. Jeg rammer. Rammer. Jeg er faktisk en isenkrammer. En isenkrammer. Det er man også. Jeg ved faktisk ikke, hvad en isenkrammer er. Hvad er det? Hvad er det? Ved ikke, hvad det er? Nikolaj, Nej. det er spørgsmålet. Hvad er det? Det Hvorfor? er spørgsmålet. Hvad er en jeg faldt ned. isenkrammer? En Det er Nikolaj. isenkrammer. Jeg ved faktisk godt, hvad en isenkrammer er. Det er en, der går rundt og krammer fisse. Fissekrammer. Nye ord, fissekrammer. Jeg laver sgu en campingvogn. Jeg skulle ikke flere idéer, mand. Jeg laver sgu bare en campingvogn. Laver du en campingvogn til dit sommerhus? Ja. Den skal jeg lige se, hvor god det er, før jeg voter for Mikkels hus. Ja, det er sådan lige lidt vigtigt. Jeg bruger Hun det. hedder Polka, og hun er bare lige i eksamen. La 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 la. Jeg tror sgu kun, det bliver en 5-etagers campingvogn. Det er fandme en stor campingvogn. Den campingvogn gad jeg godt bo i. I forhold til det, min mor laver. Lige røven. Okay, så laver jeg en 15-etagers campingvogn. Det er bare endnu værre, fordi så kan jeg spise alle kriserne. Det har du fået fra en video. Hvilken video? Du har fået det fra alle for to. Copyright! Nej, det er så etteren. Nej, det... Det er Jo, toeren. Det er toeren, ja, det er toeren. Røvfækket. Det er faktisk meget, meget ulækkert. Det her, jeg laver der, hvor dem fra Breaking Bad cooker meth. Ja. Jeg ved ikke, hvem det er. Jeg er først lige næsten blevet færdig med taget. Anders har fået sådan en basic hus til at lyde som sådan en eller anden gangstergruppe eller sådan noget. We gonna make some meth. Dun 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 dun. Hold kæft, det lyder godt. Det lyder godt, mand. Vi skal bare have. Min Det er camping... det nye, Anders, vi laver et nyt band. Det kommer til at hedde. Altså min campingvogn ligner et eller andet, man vil spænde fast i en... Det ligner fandme en atombombe. Holy Jeg fucking glæder mig shit. til at se. Prøv lige komme og se min campingvogn, det ligner en atombombe. Nej, jeg er faktisk i gang med at bygge noget meget, meget vigtigt. Jeg er også i gang med at bygge noget meget, meget vigtigt. Mikkel, vi gider ikke komme hen og se på dit lort. Som så en atom. Oh my fucking god, man. Jeg glæder mig til at se din atombombe. Det er sgu ikke nogen atom. Anders, vi skal begynde at synge vores... Så! 3. Hvor Sara. Hvor Sara. Hvor Sara. Din stemme lækkede, så sagde vi skal begynde at se vores Sara. Den glæder jeg mig også til at høre. Jeg vil høre den så. Ja, jeg glæder mig til at høre en bazar. Hvis der er noget, der hedder en bazar. Oh, we got glass planes. Bum, glass planes. Okay, min mand han er så rig, at han kører en racerbil. Og en atombombe. Nej, den kører han efter bilen. Det er sådan en anhænger bag bilen. Ja, så kører vi lige med en atombombe her. Og det værste er, at bilen den ligner en raket. Så kører jeg lige med en atombombe om min raket. Som spændes bag på atombomben, så den kan flyve endnu længere. Flyv. Okay, mit hus, det bliver nok allersidst. Fordi at
Jeg er færdig med det. Jeg tror mit hus det bliver allersidst. Hvor lang tid er tilbage? Der er 20 minutter, lige præcis. Holy shit. Og så Jeg tror ikke, jeg når at blive færdig. Nikolaj han er overhovedet ikke at blive færdig. Jeg kan nemt nå. Anders han har bygget en fucking beacon, det kan jeg se over mit hus af. Jeg bygger flere af dem. Jeg bygger 2. Går du Det skal to? være spotlights. Spotlight. Spotlight. Hvad? Hvad? Min Hvad? anden beacon gider ikke virke. Jo! Yeah! What the fuck? Screenshot moment her. Så det er screamshot. Ja. Yeah. Screenshot. Vil du hellere have, jeg kalder det et screenshot? Jo, screenshot moment lige her. Screenshot. Så skal 5 års have en hest. Gotta have some Så skal I også have en hest, vi skal. Det er vigtigt. Gotta have piggies, right? Anders. Piggy farm. Okay, så du laver Breaking Bad Meth Lab, og så laver du også... Grisefarm. ja, det er fordi, de slagter grisene, og så bruger de dem til at koge hash. Nej, meth. Hvordan kan man lave hash ud af gris? Man tager Du tager deres indvold og putter dem i en blender. Præcis. Og tænk hvor smag Og det så, vil. og så tørrer du dem bagefter. Og så ruller dem ind i noget papir, og så ryger dem. Det skal ikke papir. Ryger dem. Okay. Så ryger du hele grisen. Smoke pigs every day. Okay, time to spawn some piggies. I can't spawn piggies. Oh! Piggies! Så bliver det bare en random farm med meth ting i. Meth. Så jeg har faktisk en idé. Så Det bliver bliver det sådan en, det bliver sådan en fucking ting. Ved I hvad jeg mener med ja? I can't spawn horses. You Jeg kan can't ikke spawn. spawn dyr. Fucking røver. Ej, hvor nederen. Jeg vil ellers spawne en creeper over ved Nikolajs hus. Creeper over ved Nikolajs hus. Er det ikke en Så havde jeg dræbt dig. Dræb dig. Så har jeg dræbt dig. Det bliver ligesom det Playboy Mansion, ikke? Kan jeg spawn en hest? Der er kondom. You don't have permission to spawn the entity. Entity? Hvad fanden er en entity? Det ved jeg sgu ikke, der står der i chatten. Der står entity. Entity. Nej, Lige op i entity. Entity. Motherfucker. Oh, Der skal kød i ovnen. Ja, der skal kød i min alt ovn. er Ja, der altså skal ikke kød. firkantet i Minecraft. Ej, ikke de der pork chops. Pork What the chops. fuck? Fanden er pork chops. Det er Pork Nej, cooked. ikke de der pork chops. Okay. pork. Eller kartoflerne. Nej. I can live with no pork chops, man. Pork chup. Ej, kan du? Seriously. Pork chup. Det er grisekød, det ved du godt ikke. Så kan jeg ikke leve uden det. Dun, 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 Det er dun, pulled pork. Motherfucker. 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 Er der så kun 20 minutter tilbage? Mindre nu i hvert fald, tror jeg. Vent, jeg er sådan lidt nødt til at forlade det sidste, dudes. Jeg kan ikke leve, hvis jeg ikke får det lavet. Nej, det kan jeg heller ikke. Jeg kan overhovedet ikke leve. Farvel, Mikkel. La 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 la. Farvel, Mikkel. Hvad? Vi ses. Du kunne ikke leve. Jo, jeg kan leve, jeg kan leve. Så ses, du dør bare. Hvorfor dør jeg? Fordi du ikke kunne leve! Følg med i skemaet. Fætsvælve. Af min stemme. Og min stemme. Får man ondt i stemmen og sige, at folk er fedtsvæl. Jamen, det er fordi, jeg råbte lidt i dag. Jeg har råbt lidt i dag. Jeg har råbt lidt i dag. Jeg har råbt lidt i dag. Okay, man kan åbenbart ikke lave en spoiler på en fucking bil. Kan man ikke? Nej. Så det er bare jordens undergang. Her kommer mit klamme tv til at være. Har I tv også? Ja! Jeg har ikke. Jo, jeg har. Det bliver et gigantisk enrettet tv, som kun har det samme på sig. Uanset hvor man er. Den har kun én kanal. Fedt, Nikolaj. Han kunne Awesome. ikke se, det var en kanal. En mulighed. Og det er Du jer. har
Den Disney. nyeste tv. Disney Med Channel. E. Nu har Disney. du med en mulighed. Yeah. Og du kan se Disney Channel. Og det Ciao. er mulighed af Disney Channel. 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 Det nye ord, Disney Channel. Det er ikke et nyt ord. Sagde det forkert. Du skal sige ciao. Yeah, TV! I think he's high on cocaine. Jeg lavede lige mit TV. Jeg lavede skulle lige Ja, mit der TV. fandme. Der er ikke mere i det, vel, Nikolaj? Jeg lavede lige mit TV. TV. Eller tilbage. La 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 la. Der er noget, der hedder Oakwood i det her. Det er Cokewood. Yo, you want some Cokewood? I can make you some Cokewood. Hold kæft, et stort badeværelse, Yo, jeg you har. want some chicken dinner? Badeværelse på størrelse med en kylling. Woo! Du, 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 du. Du, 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 du. Men det værste er her, render vandet hele tiden. Jeg har... Okay, mit hus, det ligner fandme et eller Det er andet. ikke mening. Mit hus ligner et eller andet fra Nuketown. Mit hus er færdigt, så jeg kommer over og ser på jeres. Nej, det må du ikke nu. Okay, jeg har ikke set noget endnu. Okay, er du klar? Ja. Der er 10 minutter tilbage, Nikolaj. Men Jeg skal nok nå det. Nikolaj, må jeg se dit? Vi kigger Ja, ind i lige om Nikolaj. lidt. For jeg er også færdig, så vi kigger ind i Lige om lidt. Se, hvor langt du nåede. Fuck det dog i hus, Nikolaj. Fuck det er klamme badeværelse. Og Nikolaj, du har oversvømt hele dit hus. Nikolaj, du har engang noget tv. Det er jo nedenunder. Det skulle ikke noget tv. Jo, det er. Det skulle bare et billede af Donkey Kong. Det er ikke Donkey Kong. Det er faktisk en kæmpe slime med en masse creeper og zombier, der skyder efter en mand. Og en skelet, der hakker en blok. Hvor fuck ser du det her? Godt. Fordi jeg har en texture pack på. Testerpack. Texture pack, din Det har idiot. jeg sgu da også, mand. Jeg har Faithful. Ja, det har jeg ikke. Fordi jeg har en testerpack. Rød. Jo, Nikolaj. Ja. Nikolaj. Smut ud. Nikolaj. Hvad? Har du en testerpack? Ja, jeg har sådan en pack, der tester. Okay, ham her, han er åbenbart fucking rig. Det her ligner et hus fra Nuketown. Jeg ved ikke lige hvordan. Åbenbart, det ligner et hus fra Nuketown. Du ved ikke, hvordan det ligner det, men det synes du bare, det gør. Ja, det er ikke okay, hva' Nikolaj? Jo, det er awesome. It's fucking awesome. Badeværelse, klam badeværelse, klar, yay! Er du klam, ja? Nej, ikke mig. Det er du. We have my collection of piss. Piss water. You wanna see my collection of piss water? I can make that too. I can make more piss water for you. Hvor fuck er det der nu? Jeg var nede på toilettet. Nej, skal man ned i et hemmeligt kammer for at komme til toilet. Majestic. Prøv at se, hvad jeg har lavet ude foran mit hus. Nej, jeg må ikke se dit hus. Skræmmende maleri. Nå, den er nuttet. Der skal være et til. Det er fint. Det er sådan Nikolaj. Nu er det en til. En nuttet dør! Hvordan der? Ja. Åh. Ej, det var det faktisk ikke. Painting. Pain in the ass. Hvad skal der være? Hvad skal der mere være i mit hus? Der skal være, hvad er der, et sommerhus? Kondomer. Et sted, man kan chille Hvor kan man det? overalt. Det kan man sgu ikke i et sommerhus. Kan jeg i et sommerhus? Der skal nemlig stå en masse underligt på. Pitwood. Gotta have some... Som pisvand. Pissevasser.
been to hell, I can show you the devil. Talk to Shell. Du Der selv? står det fint. Så har jeg lavet et lille sted, man kan chille. Meget flot sted. Hvor langt er det tilbage, Mikkel? Hvad? Hvor lang tid er det tilbage? 10 minutter. Holy shit. Jeg tror ikke, jeg vinder det her shit her. For at være helt ærlig. Det ved du sgu da ikke. Nej, men jeg tror ikke. Virkelig. Jeg er 100 p på, at jeg ikke vinder. Det tror jeg heller ikke. Nej. Så må jeg jo vinde. Nej. Nej, Jeg jeg tror ikke Nikolaj vinder. Nej, det gør han sgu ikke. For jeg har nemlig arrangeret, at han skal kønnes. Right in the fucking pan. Jo, jeg skal sgu da lave tag, mand. Fuck. Har du ikke lavet tag nu? Nej. Jeg kom lige i tanke om det. Byg det tag. Det skal være lige nu. Ej, det når jeg ikke, det er fucked. Nej, det er virkelig det værste sommerhus, jeg nogensinde har bygget. Det har bygget sammen med Jeppe, det var meget pænere. Meget pænere. Har Jeppe også Minecraft? Ja. Kan du ikke huske det, mig og Jeppe, vi har siddet og spillet det en masse gange? What a noob. What the noob. My house is so fucking ugly. Me too. La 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 la. Oh shit. Kan man placere redstone, fordi så vil jeg lige skynde mig at lave et redstone system. Fuck er whetstone. Yes, det kan man. Kan jeg nå det? Ved du ikke, hvad redstone er? Nej, for ikke Mikkel, din noob. fordi der ikke er Rød noget. sten. Ja, rød sten. Det hedder sgu da Det ikke er wet. redstone. Ja, du sagde wet. Ja, redstone. Ja, det hedder red. Fuck, hvor er du dum. Det er sgu dig, der er dum. Ved du ikke, hvad wet det er? Det betyder våd. Altså, det er våd sten, eller hvad? Hvor er du dum. Det er sgu da ikke. Du sagde wet. Nej, jeg sagde rød, altså på engelsk. Nej, du sagde wet. Nej, det er for... Nej, jeg gjorde ikke. Jo, det gjorde jeg. Nej. Jo. No. No. Press the blade. Press the blade. Fuck, et grimt sommerhus. Er mit sommerhus grimt, var? Nej, det er mit, der er det. Så cool. Det er mit, der er det. Det var ikke murene skulle have været sådan en klam farve. Ja, den er virkelig klam. I vil ønske, at kunne se mit hus lige nu. Ja, det kan vi også. Jeg har plantet jungletræer. Det er ikke mig. Nej, jeg synes det er ikke mig. Nå. Jo, Wheat wood på toppen. Så det er weed. Smoke weed every day. Nej. Jo. Nu læner jeg mig tilbage. Holy shit, man. Nej, det gør jeg ikke. I skal seriøst glæde mig til at se mit chillersted. Jeg har gjort sindssygt meget ud af det. Det er dit chillersted. Chilleren, du. Det chiller du ved. Gud. Der er 5 minutter tilbage. Det kan jeg godt nå. Kan det? jeg. Nej.
Oh. Please, come on. Puff. Jeg er også ligeglad med at vinde. Puff. Puff. Perfekt. Puff. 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 Welcome to the world of C and AK with a couple of magazines. Welcome to the home of Sirius. Jeg er færdig med mit hus. Hvor lang tid tilbage, Mikkel? Der har de sagt 5 minutter. Der er der jo nok ikke mere. Okay, der er 3. Så. Så ligger jeg på vejen, jo. Jeg kommer også til at optage en Saints Row video i dag. Her om aftenen, efter vi har spist. Dipless. Ripples. Siger alle sammen. Hej, jeg er en YouTuber. Ja. Godt, der er 1,5 minut. Er du færdig, Nikolaj? Er du kun 1,5 minut? Ja. Er du færdig, Nikolaj? Okay, Nikolaj han gider ikke svare. Så cool. Ikke nu. Der er her med 1 minut tilbage. Nikolaj, du skal skynde dig. Pam! Hus er færdig. Jeg har været færdig med mit hus i lang tid. Jeg har bare lavet min shit. Come and see come at me. You're not weakness. Don't do decide. Oh shit. Har I set, jeg har et Danmark-flag? What the fuck? Sådan har du en go-kart, Mikkel? Det finder du ikke en god kart. Woo! Yay! Tiden er gået. Nej, det er den ikke nu. Det er den ikke nu. Det er den ikke nu. Der er stadig et halvt minut. Hvordan kan der være det?
Hvad gør de her penisknapper? Snak om. Prøv at komme ind i din campingvogn. Min campingvogn? Ja, prøv lige kom. Hvad fuck er en campingvogn? Jeg sagde en campingvogn, hvis du er helt død. Hvad? Se her. Du se den her pik her. Pik. Nu så den en dame. Mm. Det er min vandhane, din... Okay, tiden er gået. Nikolaj, du må ikke bygge mere. Nikolaj, du diskede. Du byggede to bloks efter. Jeg nåede det! Okay, så siger vi det. Godt. I har alt... jeg skal lige... sådan der. Godt. Alle... Okay. Hvem vil starte med at vise rundt? Vi er ikke. Skal jeg? For jeg er en araber. Okay, Araber altid til sidst. Skal jeg vise mit hus? Okay, godt. Kom herned. Vi skal gå efter Anders. I kan se mit Danmark-flag deroppe. Ja, det er flot. Ja, det er meget flot. Det Så lyser. har vi min lille andesø her. Er der Lately har vi ikke nogen andre, men de kommer. De kommer med i år. Har I ikke nogen ander? Godt nok ærgerligt. Og jeg har været lidt overdrevet her, men det skal man være, når man er rabarber. Godt lavet. Rabarber. Så har vi spiskøkkener, det hele. Drikkeposter. Så er det her, man sidder og kigger på hose. Jeg æder lige Okay. lidt. Nej, vi ser øverst bag ned til sidst. Hvad er det her? Det her, det er min pissoir. Det er godt. Easy, der er ingen ting at vaske sine hænder i. Og så Lækkert. heroppe med flap. Du. Og hvad er der i kisten? Ingen skid. Vi har mit møbler, vi har her, hvor man sover, hvilket er ekstremt. Nej, jeg kan ikke sove. Netflix ved siden af. Men ja. Er det ikke det? Hold kæft på skræmmende. Det er jo fandme mit hus, det der. Godt, så er det min tur. Godt, kom. Bare follow me. Woo! Me, motherfucker. Ej, jeg kan ikke komme ud. Okay, godt. Ja. Hvor er I henne, mand? Nej, I skal lige give mig point. Højst 10. Okay, jeg synes det der, du har en Nej, 7. 8. Nej, I skal skrive giver det i det chatten, dudes. Okay. I Minecraft, eller? Bare i Minecraft. 8 og Nikolaj giver 7. Det vil sige, at jeg har lige præcis 15. 15 point. Okay, Mikkel, lad mig se dit hus. Yep, shit. Lad os se dit hus. Okay, godt. Yep, her er min Ferrari. Hey Mikkel, hvorfor er der glowstone i den? Det bruger at den kan godt lide at lyse. Okay, fedt. Godt, så har vi en campingvogn her, ikke? Her så min... ja, okay. Her så min farmor, når hun er på besøg, ikke? Godt, så har udendørs swimming pool. Lækkert, woo! Og så har vi det her raberflag her på siden, ikke? Ja. Det kan jeg godt lide. Godt, Jeg ville også selv have lavet swimming. Så når vi kommer ind her, så har vi et lokum her, ikke? Her har vi et lokum. Lækkert. Vi er stadig udenfor, Mikkel. Det er sgu da ikke. Der er sgu da, der er åben, der er ikke engang nogen døre. Fordi der skal ikke være nogen der. Godt, så Mikkel har sagde en også, at det blev basic. Er det helt tilfældigt? det er en vandhane. Woo! Hallo, kan I ikke lade være? Jeg lavede heller ikke med deres ting. Godt. Deres ting. Her har vi et WC. Godt. Her. Mikkel, du må gerne få noget glowstone. Undskyld, det var ikke med vilje. Godt, okay. Jeg kom til at trykke på min padsound. Jeg kom til at pisse i vasken. Okay, godt. For helvede, Anders. Det var det, der jeg kom til at trykke på. Jeg skulle bare lige vise dig det. Okay, godt. Okay, er I klar? Her har vi et WC. Primært lige ved siden af tv'et. Vent. Hold kæft, det er et flot tv. Jeg sidder i væset. Ja, det kan man godt, hvis du ikke det. Det her, det er kommer min, ned. det er min spisestue. Hvorfor fløj jeg lige? Her sidder man og spiser, og så skal man til tv imens. Godt. Her har vi et åbent køkken. Hvor Ja, det er meget. og et køleskab. Det hele. Nej, du skal Nikolaj, du skal ikke gå derned. Okay, godt, så går vi nedenunder. Her har vi mine undergrundsbunker fra 2. verdenskrig. Er der noget i kisterne? Det er min bunker fra... Nej, det er mit underjordiske bunker med flap.
Den er totalt hidden, ikke også? Ingen kan se det lort. Hvad mener du? Det her, det må I give mig ret i, at det er der ingen, der kan se. Der er ingen, der kan se, at den har trappet ned til din underjordiske hemmelige bunker af dig. For helvede, hvem fuck ødelagde det der? Undskyld. Hvis du kunne se min computer, ville du se, hvor handicappet den så ud. Jeg var faldet ned. Jeg kommer ind til en chakra. Nej, yay! Jeg kommer ind til en Hvorfor er der en grøn uldblok hernede? Det der har lyst til. Woo! Nu er det hidden, fordi der er trapdoors, ikke? Og Det er totalt. Hjælp mig! Fuck. Nu er det hidden. Nå, så er du færdig med dit hus. jeg... Waiter! Dana. Danana. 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 Nikolaj, du skal raid. Ja, jeg er i gang. Jeg skal lige tænke. Jeg kom til G69. Ja, til 69 point. Yes. Hvad giver Anders, du? hvad er du rated? Det vil jeg ikke sige. Ikke hvad du rater. Sådan. 7. Og jeg rater... Danana. Danana. Kom nu! Danana. Jeg kan komme op på taget. Morgen, hold nu kæft. 7. Godt, så har jeg 14. Ja, og nu kommer min på sidste pladsen. Yay! Okay, vent. Jeg kan allerede rate, okay? Nej, du må ikke rate nu. Godt, når man kommer ind foran døren her, så kommer der køkkenet. Hey, hvad har du her? Hvad har du i det her rum? Fuck, det er tomt det her, Nikolaj. Ja, jeg nåede ikke rigtig at bygge med. Det er min brude, som man kan dø i. Nej, okay. Shit, du har et loft. Man kan se loftet. Ja. Man kan se loftet. Det er et secret place. Ja, Men man kan ikke komme højere op her. 2 Kom, sekunder. jeg er toilettet. Er det her nu en til pik, Nikolaj? Nej, det er håndvask. Shit. Jeg vil Nej, klikke, lad være. jeg vil klikke på den, og så kommer jeg til at bygge den. Bøsrøv. Hvad? Ja, herhen er mit chillersted, jeg snakkede om, jeg har gjort pisse meget ud af. Kæft, det var fedt. Chillersted. Hvad er det for en kæmpe blokke af metal? Nedenunder der er det mest flotte rum, jeg har bygget i dag. Kæft, det er grimt. Kæft, det er grimt. Ej, der er så også hul i gulvet. Ja. Der var faktisk meningen, der skulle have været en trapdoor der, men... Godt, så raider vi nu. Nej, jeg er ikke færdig. Okay. Jeg ratede Smiley. Ja. Der er det kæmpe spøgelse. Jesus. Ej, din fucking faggot. Nu går jeg hen og Bare rolig, smadrer jeg sætter et nyt. Ej, heller Nikolaj. smadrer de Nikolaj, nej, jeg skal nok til Nikolaj, du bliver diskvalificeret, hvis du er sådan... det er endnu pænere billede. Hvad har du lavet? Der står et får og græsser. Og så er der en kylling på et hus. Ved mig, så der er er der der en en minearbejder. skelet. Ved mig Det er er der også- et skelet. Ved mig der er der et skelet, der sidder i For mig der står der en sko. minearbejder lige der. Nå, sidder han i en sko ved dig? Ved mig, der sidder han i en nachos med hul i. Nå. Nej, det gør han også. Det gør han også med mig. Yo, we got nachos. Okay, kom i. Hvor er du? Så skal vi lige op på taget her. Taget er jo det pureste puzzle size. Det hedder faktisk puzzle. Ej, nu fucker du virkelig væk. Nå, Seriously. Det hedder Næste ikke gang du... det hedder ikke engang puzzle site, det hedder diorit. Nikolaj, bare fordi han Nej, kommer til at ikke- smadre noget af dit hus, så skal du ikke gå over og smadre hele hans hus. Nej, jeg går heller ikke over og smadre hele hans hus. Så er du også diskvalificeret. Kun halvdelen. Righty then, we all shall... Okay, Nej. Her er taget. Okay, godt, det Nikolaj, plantede du mig er selv. disket for at vise træer. Hvad? Ej, Du blev disket for at bygge atombomber, der kan springe alting i luften. hvad mener du med din campingvogn ligner en atombombe? Det gør den sgu da ikke. Det ligner en lille fucking fed truck. Hallo Nikolaj, du bliver diskvalificeret, hvis du ikke viser os dit hus, fucking man. Jeg har vist jeres hus, eller mit hus. Godt, nu raider vi. Og så skal jeg logge af. Jeg gætter på, Mikkel han rater 1, og Anders han rater 2. 100 Okay, okay, er I klar? Ja. Og det bliver en tor. 3, 2, 1, nu! Jeg kan ikke se noget. 6. Nej,
Nej, jeg rated dig ikke 6. Jeg har rated dig araber 6. Ja, jeg tabte! Hey, jeg vandt! Ja, på grund af... Jeg skulle fandme ikke... Jeg skulle fik ikke... 15, du fik 14, og han fik araber 10. 10. Araber 10. Jeg går lige i detaljen med de her WC-klumper her ved døren. Nå, alle sammen. Hvorhen? Kom herover, Mikkel og alle jer. Herover, hvor jeg står. Ciao. Alle mine venner. Ciao. Stå og kig. Nikolaj, han kommer mig ned i hullet. Okay, det var det for den her video af De Lattergale, og Nikolaj er en araber. Så, sig Nej, vent. Spætter bare alt dit lort ud. Vent, alle sammen. Rain, make it rain.